Og så skal jeg have lidt mælk i. Og det er røræg. Du kan putte 2 æg i, hvis du kun er 2 personer. Og 4, hvis du er 3-4 personer. Og ikke for meget mælk. Og så skal vi have en stegepande. De ligger... No. Ja. Jeg tror, vi prøver. Er sådan en her god nok? Ja. Okay. Hvis det... Og er det hjemme hos mig? Altså, se her. Så starter vi med at tænde. Jeg kan ikke se en skid. Det her. Sådan der lys. Det her, det er den her. Mange grader med på. Vi sætter den... Skal jeg ikke også? Vi sætter den på en 5 stykker. Okay. Så, hvad hedder det? Ja. Vi glemte lige at stille pladerne over, så den var klar til. Men i hvert fald, så skal den her lige blive varm. Og så skal vi lige have noget olivenolie. Olivenolie. Kan det der bruges? Det ved jeg ikke. Det er lige. Ja, det kan godt bruges. Okay. Ja, det er oliven. Der står bare olive extra vingi di oliva. Og så putter jeg lidt olivenolie på. Bare for at gøre det lidt til at sprøjte lidt. Så er det... Sådan der. Så er det action. Der går måske lidt tid før den kommer. Altså, jeg kan lige starte. 2 æg. Kan du røre lidt, så blommerne de går i stykker. Ja. Eller de er i stykker. Men så skal man røre lidt, i hvert fald. Sådan her. Så min finger i vejen. Sådan der. Ja. Hvad hedder det? Lille bitte smule mælk. Og så panden skal tændes. Du kan sætte den op på 5. Ja. Og når du kan godt sætte lidt mere fut i starten. Men så når du synes det sprøjter sådan lidt med olien, så kan du bare skrue ned på 5. Sådan der. Så nu sætter vi den bare op på 7. Så nu står vi bare og venter. Ja. Hvad hedder det? Så vil du kigge lidt på det. Okay. Ja, det bliver måske lidt en lang video. Ja. Og det her, det lige skal gå lidt. 3 minutter. Vi kan lige gå ind og se lidt fjernsyn imens. Håber I kan se, hvad der sker. Sådan der, tror jeg. Okay. Au. Så lad os gå tilbage til køkkenet. Ja. Sådan der. Lige have sådan en rigtig kamera. Stadig det ikke brænder af. Men det er godt i gang. Det kan du se her. Det er bobler. Ja. Så det ligger lidt over det hele.
Det er fint. Okay. Skal jeg bare sætte det her på plads? Det må du gerne. Gå til for salt og peber. Ja. Det skal jeg bruge, når det er færdigt. Go. Pilsner. Hej. Hold op. Nu er den et par minutter bagud. Eller nu er den et par sekunder bagud. Hvor langt er vi nået i videoen? Og se, det er nu et par sekunder bagud. Okay, det var etteren, nu kommer toeren.